Velkommen til skrubbeservice i dag med, hvad betyder det, når han rammer mig på visse kropsdele? Ja, godt. Vi starter fra oven. Håret. Det betyder simpelthen, at du har for lidt hår. Det skal være meget længere. Ja. Og øjnene. Det er mest hævn, fordi du har forstyrret ham under en fodboldkamp. Ja. Ansigtet som helhed. Ved du hvad, han gider egentlig ikke rigtig kysse dig bagefter i hvert fald, eller i det hele taget. I munden, du ser sulten ud, plus det er godt for dit tandkød. På brysterne et rimelig stort område. Hov, du har glemt opvasken, den står derude og venter. På albuerne, så skal der stryges skjorter til i morgen. Jeg har et vigtigt møde. På maveregionen. Ved du hvad? Jeg er sulten. Henter du ikke en pizza? På Medinaen. Jeg er træt. Jeg vil gerne sove. Er du sød og lad mig være i fred? I håndfladen. Vask mit tøj. Og til sidst, og ikke mindst, på foden, så skal der vaskes gulv i morgen. Her til sidst ganske kort vejret. Det bliver vådt. Tak.